Det er jo på grund af det nye badeland og de faciliteter, der er her på campingpladsen. Legepladsen, det hele. Da vi var for 2 år siden, der eksisterede det her ikke, så det er nyt for os. Men nu tænkte vi, nu skulle vi lige prøve. Det er lidt nemmere at gå herop og spise, som selv at lave det. Ungerne, dem mærker man ikke sådan til, som man gør i det daglige. Man stresser lidt af, og jamen, så du ser dem sgu faktisk ikke. Fordi legepladsen er sjov, og bærblænden er der. Legepladsen er sjov. Det er sjovt at lege med mine venner. Det er jo hyggeligt. Ja. Det hele. Den grønneste plet i Danmark, det er jo Bøjden Strand Feriepark, og det er jo Danmarks smukkeste beliggende campingplads. Vi har havudsigt fra alle pladser. Vi har en kanon børnevenlig badestrand. Fås ikke bedre på Fyn. Vi har skov og natur og alt lige uden for døren. Og så kan man vel ikke forlange mere, når man skal holde for god ferie. På pladsen der har vi jo alt, hvad hjertet begærer. Vi er jo Danmarks nyeste 5-stjernede campingplads. Og når man har 5 stjerner, så kræver det, at man har en vis mængde aktiviteter og faciliteter. Og vores aktivitetsniveau her, det ligger lige fra, at vi aktiverer børnene med daglige arrangementer, leg, boldspil, underholdning, som i aften, børnedisco. Af de faste aktiviteter, vi har, der har vi jo nogle dejlige legepladser. Kompan-legepladser har vi kun. Vi har bordtennis, vi har billard, vi har minigolf, vi har udendørs og indendørs svømmeland, vi har hoppepuder og mange andre ting. Når lidt længere frem har vi jo vores vandtrampolin ude i vandet, vi har badebro, vi har bådebro, vi har bådesejlads, vi har bådudlejning. Ja, vi har masser af ting. Bøjden Strand Feriepark. Landevej 12. 13. Vi bor deroppe. Jeg har en lejlighed deroppe. Vi er inde i en internetcafé. Der spiller man ved computeren, man kan komme på internettet og sådan noget der. Det er ikke sjovt, man ser aldrig sin mor og far. Nej. Og nogle gange, så keder jeg mig også op. Okay, det er slægtbutikken. Ja, det er slægtbutikken. Det er det sjoveste. Men det dummeste er, at man må aldrig få lov til at købe slik af sin mor og far. Nej, men vi må altid kun købe for 5. Og det er så... Det er det dårligste. Ja, det er det dårligste i verden. Nej, nogle gange så står jeg i butik. Og jeg vasker nogle gange op inde i restauranten. Jeg synes, det er sjovt nogle gange, hvor vi går ud og cykle og gå. Marsvin, vi går nogle gange en morgentur, en eftermiddagstur og en aftentur. Det behøver jeg ikke fortælle. I år har vi jo så gjort det ved at tage springen fuldt ud. Vi er gået fra at være det, vi i vores verden kalder en normal campingplads, til at accelerere op, til at blive lidt mere et feriekoncept. Derfor har vi også ændret navnet fra Bøjden Strand Camping til Bøjden Strand Feriepark. Vi kan nu tilbyde vores kunder et fuldt aktivitetsprogram, også uden for sæsonen med det gode vejr. Vi kan aktivere dem 100%, også når vejret er dårligt. Det kan vi med vores nye center, som vi sætter i her, hvor vi har vores indendørs badeland. Vi har en internetcafé til børnene, der er lidt ældre. Vi har vores TV-opholdsstue. Vi har et indendørs legeland. Vi har vores café, hvor de unge kan hænge lidt med ud. Vi har badeland, som sagt. Vi har solaria. Og det gør, at selvom vejret er lidt dårligt en dag, det regner, smudsregner lidt, jamen så keder børnene sig ikke. De sætter ikke bare ind i campingvognen med regntøj på og trykker næsen flad med ruden. De kommer herop og aktiverer sig, hvor enten vores kanin Toby leger med dem, eller en af vores andre aktivitetsmedarbejdere. Det er noget af det, vi har brugt vinteren på at udbygge. Ud af det, så har vi bygget 2 servicebygninger om, så de opfylder de her 5-stjernede krav, som der skulle til, for at vi kunne opfylde kravene til at blive Danmarks 6. 5-stjernede campingplads. Det vi forventer af, at vi har bygget en 5-stjernet campingplads op, og mere dannet det over til at være et feriecenter, det er, at vi forventer, og det synes vi allerede, vi kan se, at vi har fået et andet publikum, et publikum med mange flere børn. Det er et publikum, som også kommer her noget før på sæsonen, altså lidt uden for det, vi normalt har kaldt højsæsonen.
Der er mere aktivitet i weekenderne. Der er generelt mange mennesker her hver weekend. Og det er helt klart på grund af, at vi har det høje aktivitetsniveau. Det er vi sikre på. Man er ikke afhængig af vejret længere. Og det har været hele visionen, det har været hele vores formål med det her. Det er også at sikre os, at vi kan give folk en optimal oplevelse, uanset vejret. Der er en vippe. Ja, det er også. Og der er et S. Og jeg synes også, og der er en lille borg, og der er en stor borg. Og der er også og der er også store. Og der er armgang, det er det bedste. Ja. Hvor er det, vi er henne nu? En lejland. Hvem ved ikke det?